Markus, nu er du startet ud på Nymøk Spændende. Yes. Allerede den første dag. Ja. Sagde jeg så. Så kom der bare lige... Et par påfuglekyllinger ud. Ja, oprindeligt, hvor mange? 6 stykker. 6 stykker, ja. Mm-hmm. Og efter det er jo... her nu, så er der stadigvæk 6 tilbage, så det er helt fantastisk. Ja, det vil sige, at det er gode forhold. Mm-hmm. Store forhold. Det er vildt. Ja. De har mulighed for at bevæge sig rundt der. Ja. Det er jo nok det mest fascinerende dyr, man overhovedet kan. Kig på, se der fantastiske farver og nuancer. Helt bestemt. Du Meget plejer også øjengribende. at formidle lidt og fortælle lidt om fjerne. Ja. Hvorfor er lige nok, jeg har det der runde en på hannens fjer. Lige præcis det der med, at selvom det er den smukke han, vi alle sammen ser, så er det altså stadig hunderne, der vælger, hvem det er, de skal have lov at parre med. Det er altså ikke hannen, selvom han er den smukkeste i vores øjne. Så er det stadig hannerne, der går ud og skal imponere de her hunder, som er meget misforstået. Det er lidt som akvariet. Man kan blive ved med at sidde og kigge på det i timevis. Der sker noget nyt hele tiden der. Se der. Nu plukker du lige noget til kyllingeren her. Værsgo. Og spiser mit næb. Nymøk Spændende, det er jo faktisk læring under leg. Mm-hmm. Det er en god måde på det. Helt vildt. Ellers så er jeg ikke kommet ret langt i mit liv. Vi ses på Nymøk Spændende.